Hvad er min mobil? Aktiveret. Alarmen aktiveret. 10:30. Faren er fuld. Skal jeg have min telefon? Jeg skal fandme også min telefon. Det har Christoffer. Christoffer, du har min telefon. Det er en må gå og dø. Ja, må jeg se. Den er sat med godt. Den er ikke klar med jer. Det er ret, jeg må nå. Min telefon. Min mobil. Min punkt hedder det. Og lige tør. Lige ristet. Og faren er fuld. Ja. Derovre. Der var ikke mere, jeg kunne forlange for det. Jeg skal lige ud af hans spejepølse mad. Jakob, han har sat det hele med. Rød det væk. Det er du, han er færdig. Kom Dennis. Jeg skal lige hjem med skjorten. Nej, fordi vi skal ud og skide. Vi skal ud og lægge en ordentlig nedarm, og så skal vi sætte mig noget af. Men jeg har tømt ryggen, jeg skal. Det skal jeg ikke. Fordi i morgen, ikke? Der skal vi sætte mig op kl. 10:30. Oh my god. Og det bliver nok helt af helvede til. Skal dem have fede pikkerdrengen, han skal dem med døbes. I morgen? I morgen, ja det skal han. Fordi Pernille, hun skal bare have med hele nærdrengen. Den store tur, hun skal. Hun skal have den i forgatten. Jeg kan sætte mig køre hele natten, indtil jeg kommer. Kan du sætte dig af, siger du mig, ja? Jernturture efter par timer. Så kan hun sætte mig med kødpølsen i morgen. Kører hele natten. Og jeg vil sætte dig til mig. Jeg er bare på en Far er fuld, eller? Far, han er synderligt stor. Far, han er fandme fuld. Det var helt af helvede til det. Synderligt beruset. Han har lavet løg i hovedgården. Det er helt af helvede til. Nej, for sat. Du er fyldt med løg, ikke? Det er du. Og du har pisse i hovedgården. Hold kæft, mand. Jeg skal bare lige have død ved råden i pøb. Giv mig en skrabkniv. Kom der. Den her skal jeg ikke nødt til. Neden. Det er ikke sådan der. Det må du da ikke. Det er kniv over. Ja, hvad? Du kan en lille her, der er det. Det skal nogle bag. Jeg tror sådan, at han skal ikke kødpølse for de andre så. Skulle der ikke kødpølse på de andre? Nu skal der sådan, at man har kødpølse, skal du op på de andre. Nå, okay. Øj, for helvede. Den er helt af helvede, det den her. Hvad satan? Close. Jeg skal også det i dag. Nej. Det er i morgen. Så siger vi gang. For helvede! Det er også helt af helvede til. Prøv at se. Altså det der. Det spurgte jeg lige på ryggen her. Det er svin. For helvede! Det er gynterne. Læg dig. Skørten i friskatten. Og så er det kun omkring, hvad der står. Det er ikke noget hjernen. Altså, jeg vil godt ved, men jeg har det bedre end dig i morgen kl. 10:30. Nej, det har du ikke. Jo. Fordi du har det helt af. Helvede til. Nej. Au, for helvede. Jeg ved ikke. Det er lige tungt. Og så skal det særligt med en kolor. Jeg vil lege med dig.
Mark er nu fuld af lort. Han er en lort. Nej, men han er stadigvæk god ven. I går meget tak. Hvad fanden, jeg troede, jeg skulle stå ud i går. Det har jeg flere lidt. Sæt dig. Og for helvede. Sæt dig her, helvede.